Der findes også ærlige junkier. De tager 45 minutter. Der er altid sådan nogen, der har rygsæk på og kommer med sådan, hey, hallo der, må jeg ikke nok have lov til at spørge mig en pæn lille ting der? Det er fordi, jeg kommer over fra Odense, ikke? Og jeg har sukkersyge, jeg har været dagspatient på Odense sygehus, ikke? Så jeg er så lige blevet udskrevet, ikke? Men jeg kan ikke få min tøj før på mandag, fordi hende, der plejer at have weekendvagt, hun er syg, ikke? Så jeg har været over for at besøge nogle venner, så vil jeg så sove hos dem, ikke? Så finder jeg ud af, at deres rottweiler Django er lige død, ikke? Og så bliver du der ikke at sove, og det gør du jo ikke, vel? Så er du en lort. Det er jo ikke en lort, vel? Jeg kan også se, altså, så bliver der ikke at sove, vel? Der. Så vil jeg køre tilbage til Odense, så finder jeg ud af, mit kørekort, det ligger i min kuffert. Og nøglen til kufferten har min kæreste, og hun er indlagt på Hvidovre med psoriasis, ikke? Og der er først besøgstid på mandag, der er nedtur. Så må jeg tage ud i Hundi-center med et kviklod, ikke? Fordi jeg havde vundet 10.000, ikke? Så kommer du ud og finder ud af, loddet, mand, det ligger i min jakke, som ligger i kufferten, mand. Så måtte jeg tage tilbage, buschaufføren for her nedtur, og mit buskort ligger i kufferten, så han smider mig af og gå hele vejen. Der er totalt løs ledbånd i anklerne også alligevel der. Endelig kommer jeg tilbage til Greve, der kommer ind hos mormor og morfar for at tjekke, om jeg kan sove der, så min morfar er lige død, ikke? Og så bliver der ikke at sove, og det gør du ikke, vel? Så er du en lort, jeg er ikke en lort, vel? Altså, så må jeg så sove i en busk i stedet for, ikke? Vågner op totalt hold i nakken, ikke? Går op til en kiropraktor, der retter mig ud for her nedtur, ikke? Og mit sygesikringsbevis er blevet et af min kat, og katten ligger i kufferten, det kan jeg først få på mandag, ikke? Han tror mig også at give mig hold i ryggen, hvis ikke jeg skaffer nogle skejser, så er jeg nødt til at lægge min sko i panden, så går ned for at samle nogle flasker, så falder jeg over en sort kat og slår panden ned i en parkeringsbøde. Totalt heldig, så hopper mit dankort op ad lommen, så er dagen reddet, løber ned, så er banken lige lukket. Har du ikke 2 kroner? Når det endelig går op for sig, så skal jeg have haft en gave med. Yatzy! Det har jeg da virkelig dårligt over. Ja, men åbenbart ikke dårligt nok til, at du høvler the fuck ned i Fakta, der stadig har åben og skaffer den æske kattetunge, jeg minimum har krav på. Du har det sjovt nok. Akkurat lige så dårligt, så du lige nøjagtigt kan finde på at smide jakken og kaste over min kagebuffet og gøre dig til gode med for 280 kroner blandet mandarin og kiwilavkage. Inden du endnu en gang veltilfreds med fyldt pukkel knækker hjem igen til dit lille, sølle, sørgelige, uopvarmede, okkergule, faldefærdige, etværelses, beboelsesuegnede, kabeltrumle, kaffebordsbestykket, frilandsmuseum stinkende, fængselscelleagtige, gudsforladte, skadedyrs og mug-inficerede, fjernsynsløse, depressions- og lungebetændelsesinducerende, lokal irritationsfremkaldende, super triste, rottebeboede, post-discount færgekahyts forherligende, livslyst berøvende og med for 600 kroner tidligere off-ride, men nu pludselig med hunde, katte, samt for Birkerød Ponyrideklub hjemslæbte hestehår, for ikke at snakke om negleudskrabs, besudlede, skidengrå IKEA, hørsofa, møbleret skodhybel i Haraldsgade. Medtag. Men det allerfarligste af alle rovdyr overhovedet, det allerfarligste af alle rovdyr, et der ikke alene kan tage vores liv, men også kontinuerligt pynse på, hvordan han skal slippe afsted med at gøre det. Han går frit rundt omkring i blandt os i form af en eller anden stor, asocial, hårdt pumpet, solariebrun, tandløs, stor tatoveret, guldkædebærende, træningsdragt, iklædt, skræk og rædselsspredende, dummebøde uddelende, hærværksudøvende, narkotikasælgende, ældre damer i fisten sparkende, amerikanske gangstertilstande, stupid gademoral, adopterede psyko-fucking lorte møgpat. Husk at lave en af de der lange sætninger, folk er så glade for. Høflighedsfraser. Der er for mange af dem. Og misforstår mig, jeg er stor fortaler for, at vi er høflige over for hinanden, men det burde ikke tage så lang tid. Der er simpelthen for mange volter, man skal igennem. Det tager 10 minutter at forlade et middagsselskab, fordi man skal opføre et mindre teaterstykke hver gang. Tusind tak for mad. Kunne I lide det? Vi kunne. Det var da så lækkert. Det var det lækreste, jeg nogensinde har smagt. Det skal vi prøve at lave derhjemme. Det var da ikke så svært. Det var bare nogle rester. Så er det i hvert fald de lækreste rester, jeg har smagt. Ej, tusind tak. Det er der også, der siger tak. Det var da så lidt. Det virker bare ikke som så lidt. Det var det. Tusind tak for mad i hvert fald. Velbekomme. Ingen årsag, det var så lidt. Tak for det. Velbekomme, jeg beder. Nå, men skyggerne er også ved at blive lange. Nå ja, I skal jo tidligt op i morgen. Ja, vi starter på det nye arbejde. Så må I have en rigtig god arbejdslyst. Jamen, tusind tak. Og i lige måde. Nej, vi skal på sommerferie. Så må I have en god ferie. Tusind tak for det. Og flyv forsigtigt. Ja, I må også køre forsigtigt, når nu skal hjem. Det skal vi prøve på. Og sov godt, når I når så langt. Ja, tak. I må også sove godt, når I når så langt. Tak for det. Ingen årsag. Velbekomme. Det var så lidt. Og så ses vi jo til påske. Ja, det bliver super hyggeligt. Tak for invitationen. Det manglede der bare. Nu var det jo jer, der inviteret i aften. Så er det vores tur til at invitere næste gang. Sådan er det jo ikke nødvendigvis, at invitationen behøver at gå på omgang. Det ved vi også godt. Vi har glædet os til at vise jer det nye sommerhus. Vi glæder os også til at se det. Må vi tage Nikolaj Preben med? I skal tage Nikolaj Preben med. Det bliver det glade for. Tusind tak for det. Ingen årsag. Velbekomme. Det var til. Og I må hilse det mange gange. I må også hilse Sofie og Bitten. Det skal vi gøre. Tusind tak for i aften. Nej, vi hygger altid her. Det ved vi godt. Tusind tak for det.
Kender I det, at man står i flødeskum til knæene? Nøgen, bortset fra et lille hula-skørt af candyfloss, og masserer en trebenet kalkun ved siden af en jodlende dværg i garderuniform, som jonglerer 3 finer og en lammekotelet, imens Tue West står i baggrunden og genfortæller Den lille pige med svovlstikkerne på tegnsprog. Og man kigger ud over scenariet og tænker, ja, det er déjà vu. Jeg har altid gået mig på. Jeg har altid holdt med indianerne. Jeg har læst om dem og holdt foredrag om dem i skolen. Jeg vidste alt om indianer. Og et af mine ønsker, det var, at de en dag ville rejse sig og kræve deres land tilbage. Lige indtil de så kom og fuckede med mit land. På strået. Ja, men mere skulle der ikke til end en panfløjte. Før sympatien tiltede totalt. Og jeg advarede jer for 10 år siden. Jeg sagde det i mit første show. Er I søde at lade være at give dem penge? De bruger dem på flere instrumenter. Har I set det udstyr, de har i dag? Det er jo en fucking festival, der aldrig stopper. Og den dag i dag, jeg ærger mig bitterligt over, at jeg nogensinde har støttet sådan en flok mokassinbærende, halvnøgne, lændeklæde, omviklede, ansigts- og kropsbemalede, bisonfedt som tidligere alternativ til Daxwax i håret smørende, og herefter med ørnefjer prydende, skægvækst manglende, svært fotogene, pyntesyge, for ikke at sige androgyne, tangerende det bøssuede, direkte metroseksualitetsbølge forudseende, village people inspirerende, men også med en mere maskulin og krigerisk side, og på den konto tomahawk svingende, knivkastende, flitsbueskydende, hurtigridende, skalptagende, torturudøvende, røgsignal opsendende, uk-uk-ytrende, diligence udplyndrende, kavaleri nedslagtende, bæverskin for ildvand bortbyttende, regndansende, kaktusædende, fredspibe i en cirkel omkring lejrbålet babbende, smertefuldt soldansritual udførende, krumnæset og med hånden over øjnene som skygge fjernt ud i horisonten spejdende, bjørne jagende, kanusejlende, pagajpadlende, skrå-knippende, typisk-skråstreg, vigvarm beboende, skæbnesvanger traktat underskrivende og herefter for evigt til reservater hensatte, Manitou, også kaldet Wakantanka, tilbedende, drømmefangende, sjælerejsende, hesteviskende, ulvedansende og i det hele taget med prærens vilde dyr tæt kommunikerende, trommespillende og ved særlige ceremonier omkring kunstværdigt udskåret totempæl, vildt i trance dansende, for $24 og en pose glasperler sit eget fædreland til blege ansigterne bortskænkende. En gang ved Lille Bækhornfloden sejrende, men herefter hastigt stamme for stamme via Gatling-kanon stærkt udraderet. Fløjte truttende, meskalin-trippende, åndemanende, volapyk snakkende og ved særligt åndssvag lejligheder endnu mere særlig og åndssvag bison hovedbeklædning bærende. Den dag i dag stadig med knortet, men behændige fingre af fuglefjer, dyreknogler, åndssvage smykker med salg på årets Roskilde Festival for øje, fremstillende og herefter flux for profitten, casino opkøbende, svedhytte frekventerende, stigfindende, spydkastende, selvforsynende, skovskidende og sidst men ikke mindst med de grønlandske eskimoer om trist kulturarv og drikfældige tilbøjeligheder tæt konkurrerende. Møgsvin. Så har jeg samlet den overdrevet fede, tons og sublime, turbo-overblæret og altomfattende, kvalitativt stræbsomme, max ambitiøse, uovertrufne, standardhævende og skelsættende, mesterligt indpakket, piratfristende, lommepenge fra røvende, mageløse, julemanden, for ikke at tale om fødselsdagsgave, succesgaranterende, byttemærke, skråstreg, kvittering og plombering, aldeles overflødig, vel nærmest til skamme gørende. Skøjet æsel, amatør, Zulu, komiker, rookies, en gang for alle på plads og til vægssættende, absolut urørlige, ærefrygtindgydende, 100% hjemmelavet, komplet uundgåelige, igennem 18 års hårdt arbejde i eget ansigt, sved og uden på noget tænkeligt tidspunkt, der har sprunget over, hvor gæret var lavest, møjsommeligt udviklet og helt nænsomt destilleret. Lovklask opfuldt af lattertår og enkelte steder i Jylland blot små lunesmil frembringende, svært underholdende og efter længere tids pladeselskabspres og med kunstnerens pension som det vindende argument om sider udkommende. For de ellers så obligatoriske og ikke tidligere udgivne bonusfeatures samt must-have collectors item-agtige super sjældne og tophemmelige ekstraoptagelser fuldstændig blottet, men der er også i forvejen med svedigt og anmelderrost materiale til bristepunktet proppet over herremester, total mega gigamonster, psykofroder, opturs stand-up DVD-boks. 13 timers show og ekstra materiale med Anders And Mattesen i den uundgåelige DVD-boks.